Det bestemmer man selv jo. Manden her vil også helst af med forbuddet. Philip Tønnesen arbejder hver eneste dag med rygere og deres sygdomme, og e-cigaretter er blevet et fast emne her på lungemedicinsk afdeling. Det ser ud som om, den appellerer til rygerne. De køber dem jo rigtig i millionvis i hele verden. Så på en eller anden måde er det her koncept ved at give nikotin på den måde, altså noget, der er appellerende til rygerne. Og overlægen er begejstret for e-cigaretterne. Helt klart. Hvis vi i morgen sagde i hele verden, alle der røg gik over til e-cigaretter, så vil de næste 5-10 år, så vil antallet af lungekræft, kol og blodpropper i hjertet falde dramatisk. Vi har ikke noget indgreb, der kunne være så effektivt. Det ser ikke ud til, at det er skadeligt for andre heller ikke, og heller ikke for en selv. Så det er ikke fornuftigt at forbyde dem efter min mening, men det er jo politik.